Lad mit folk gå. Okay, verdens bedste pizza. Nemt nok. Sidste sommer, hen ved boden i skaterparken. Pepperoni og ananasstrøm. Jeg spiste en helt alene. Bedste fodboldkamp. Sæsonens anden kamp. 4 sekunder igen. Mit fantastiske hovedstad. Bedste korttræk nogensinde. Klar? Jeg skal bare bruge 14 kortspil mere, 15 kilo fjer og et strudseæg. Gizmo. Vi har ikke nogen af de ting. Okay så, verdens næstbedste korttræk. Vi har ikke flere kæmpe bananer og månesten. Glem det. Den bedste Super Bowl-tur, som havde en ægte kæmpe. David og Goliat. Den bedste Super Bowl-tur, der havde svær af ild. Wow. Hvis bare jeg havde et strudseæg. Jeg har det! Kampen i himlen mellem Michael og Lucifer. Jeg ved det. Den bedste Super Bowl-tur. Som havde hvad? Ikke noget. Bare den bedste og vigtigste Super Bowl-tur nogensinde. Hvilken synes I, det var? Wow. Tænk i gang, Joy. Af alle de ture, vi har været på med Super Bowl, tror du så, vi allerede har været på den bedste, man kan forestille sig? Det største Super Bowl-eventyr nogensinde? Måske ikke. Super Bowl! Jeg vil nu vise jer begivenheder så store, at hvis I gennemsøgte hele historien fra menneskets skabelse på jorden og frem til i dag, og hvis I søgte i himlene og i hele universet, ville I opdage, at noget så fantastisk aldrig nogensinde før er set. Mine geosensorer viser, at vi er i området Midjan i året... Jamen dog, hvad har vi her? Er I rejsende, som er faret vild? Vi er skam ikke faret vild. Jeg har programmeret til... det vil sige, at... ved du, at du har noget fint hø her? Og her? Og her? Og... Hør engang. Vi kommer ikke herfra. Jeg hedder Chris, og det er Joy og Gizmo. Jeg hedder Moses. Og undskyld mig, men jeg må vist hellere hente de bortløbende får tilbage. Vi skal nok hjælpe dig. Mange tak for hjælpen, børn. Det er virkelig et utroligt land. Har du boet her længe, Moses? Jeg har efterhånden boet i Midjan i mange år. Nå, men hvor boede du henne før? Jeg boede i Egypten, og jeg voksede op som faraoens søn. Men faraoen? Som i kongen af Egypten, faraoen? Ja, men det var under den tidligere farao. Selvom jeg voksede op som egypter, er jeg født som hebræer. En dag så jeg en egyptisk slavepisker, der tugtede en slave. Jeg forsøgte at stoppe ham, men han kæmpede imod. Og så slog jeg ham ned. Det er fortid nu, og jeg søgte tilflugt her i Midjan. Her har jeg levet lykkeligt i mange år, taget mig af min familie, passet mine får. Og alle trællene blev frigivet, ikke? Desværre ikke. Mit folk er stadig trælbundne, men nu er de underkastet en ny farao, som er endnu mere grusom. Moses. Se der!
Moses. Moses. Her er jeg. Kom ikke nærmere. Tag dine sandaler af, for det sted, du står på, er hellig jord. Jeg er din fars Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud og Jakobs Gud. Jeg er den, jeg er. Taler Moses til en plante? Shh. Se der. Der er ild i busken, men den brænder overhovedet ikke op. Jeg har set, hvordan mit folk bliver undertrykt som slaver i Egypten. Jeg har hørt dem bede om hjælp på grund af deres lidelser. Jeg har medlidenhed med dem. Gå nu, for jeg sender dig til faraoen. Du skal føre mit folk Israel ud af Egypten. Men hvem er jeg? Jeg skal gå til kongen og føre dit folk ud af Egypten. Faraoen er en hård og ugudelig mand. Hvorfor skulle han lytte til mig? Jeg er med dig, og du skal vide, at jeg er den, som sendte dig, når du tilbeder mig på dette bjerg, efter du har ført mit folk ud af Egypten. Men hvad hvis de ikke vil tro mig eller høre på mig? Hvad hvis de siger, Gud har ikke vist sig for dig? Hvad holder du i hånden? En hyrdestav. Smid den på jorden. Så I lige det? Jeg må altså bede Moses om at lære mig det der trick. Ræk din hånd frem og grib fat om dens hale. Herre, jeg er ikke god til at tale. Det har jeg aldrig været. Og det er jeg heller ikke nu, selvom du har talt til mig. Jeg famler efter ordene, og min tunge snører sig sammen. Hvem gav mennesket en mund? Hvem gør stum eller døv, seende eller blind? Er det ikke mig, Herren? Gå nu. Jeg vil være din mund og fortælle dig, hvad du skal sige. Moses! Moses! Aaron, min bror! Det er godt at se dig igen. Der er sket det mest utrolige. Herren talte til mig. Han bad mig om at møde dig her. Gud har bedt mig om at rejse til Egypten og udfri vores folk. Jeg er bange for, at jeg ikke helt magter det, som Gud beder mig om. Mægtige og mest ærværdige farao. 2 hyrder anmoder om audiens. De påstår, at de repræsenterer de hebraiske slaver. Skal jeg sende dem bort? Nej, jeg er nysgerrig. Før dem ind. Mærkeligt. Ja. Farao ved vel, hvad han gør? Farao vil tale med jer. Se, om I kan undgå at slæbe mudder ind i tronsagen. Mægtige og store farao. Højere i kryb. Mægtige farao, således siger Herren Israels Gud. Lad mit folk rejse, så de kan tilbede mig i ørkenen. Hvem er denne herre, og hvorfor skulle jeg adlyde ham? Jeg kender ikke Herren, og vil ikke lade Israel rejse. Jeg tror, det betyder nej. Fjern dem fra mit åsyn, så de kan tilbede deres Gud. Hyrder,
Farao ønsker at videregive en besked til jeres hebraiske venner. På grund af jeres fornærmelse forøger han nu slavernes arbejdsbyrde. Ha' en god dag. Hvorfor har du bragt al den her lidelse over dit eget folk, herre? Hvorfor sendte du mig? Nu skal du se, hvad jeg vil gøre ved Farao. På grund af min store magt vil han lade mit folk rejse. Og han vil endda jage dem ud af sit land. Atter vil vi bønfalde dig, du store Farao, i Herrens navn. Løslad Israels børn fra slaveriet. Og atter siger jeg nej. Og I kan fortælle den såkaldte Gud, som stiller så store krav, at han ingen magt har i mit rige. Så, se her! Måske skulle jeg prøve med et kort trick. Sådan! Troldmænd! Troldmændene ved hoffet kan det samme som din Gud. Wow, jeg har aldrig set en slange sluge en slange før. Ud! Og sig til jeres folk, at jeg aldrig vil lade dem gå! Farao, Herren, Israels Gud, har sendt mig for at sige, lad mit folk rejse, så de kan tilbede mig i ødemarken. Jeg advarer dig, Moses. Sæt ikke min tålmodighed på prøve, for så vil du og dine hebraiske skadedyr komme til at betale prisen. Så lad vandet blive til blod. Jeg bader i paladset i aften. Hvad skal der til? Sådan siger Herren. Lad mit folk gå, for at de kan tilbede mig. Aldrig! Så skal Egypten rammes af flere plager. Frøer. Myg. Kvægpest. Bylder. Havl. Græshopper. Nej! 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 Almægtige Ra, du store solgud, beskyt os mod plagerne fra denne hyrdes Gud. Okay, det skal nok sætte Ra på plads. Det var bedre. Hej. Eller ikke. Nej.
Jeg vil bringe endnu en plage over Farao og Egypten. Herren vil gå gennem Egypten, og enhver, som er førstefødt, vil dø. Men israelitterne skal smøre blod fra et lam på dørstolperne som et tegn. Og Herren vil se lammets blod og gå forbi de huse. Selv Faraos førstefødte skal dø. Nej! Forsvind! Forlad mit folk og tag resten af israelitterne med dig! Jeg har aldrig set så mange mennesker. Der må have været 1 million israelitiske slaver. Vi er ikke længere slaver. Takket være Gud og Moses. Han vil give os et nyt liv. Mægtige herre, hvorfor lod vi Israel gå? Slaver må ikke give ordre til Farao. De skal betale for det, de har gjort. Kaptajn, samle straks hæren. Gør alle Egyptens stridsvogne klar. Vi vil knuse disse elendige israelitter. Og denne gang skal ingen undslippe. Hvordan skal vi nogensinde nå frem til Guds bjerg, når det Røde Hav er i vejen? Moses ved, hvor han fører os hen, så han må også vide, hvordan vi når dertil. Moses, Farao er på vej hertil med sin hær. Ha' tillid. Gud har en plan. Du ved ikke tilfældigvis, hvad planen går ud på, gør det, Moses? Nej, ikke endnu. Men jeg ved, at Gud altid er med os, og han vil vise os vejen. Se der! Hvad foregår der? Fortsæt fremad! De er fanget ved det Røde Hav! Moses, hvorfor klager du til mig? Bed Israels børn om at fortsætte. Men løft din stav og hold den ud over havet. Og del det. Ser I det samme, som jeg ser? Bedste korttræk. Hvad i gudernes navne? Hvad venter I på? Efter dem!
det alle israelitterne? Det håber jeg virkelig. For nu kommer Faust her. Hvem skulle have troet, at Gud ville vælge en almindelig hyrde til at redde israelitterne? Chris, nu sker det. Vi skal tilbage. Det var... Utroligt. Det mest fantastiske Super Bowls eventyr nogensinde. Enige? Enige! Men ved I hvad? Der var også et bedste eventyr med en kæmpe. Og et andet med svær ild. Ja, og der er stadig mange flere eventyr, der venter os. Jeg kan ikke vente. Sagde jeg lige det? Vi må finde Super Bowl, så vi kan komme afsted på et nyt eventyr. Hvor er Super Bowl? Super Bowl, hvor er du? Finde ham. Han kommer, når han selv vil. Det er Super Bowl.